Goddag, mit navn er Thomas. Jeg arbejder for Lands Organic. Jeg har valgt at lave en pastasalat til jer her i dag, og den har jeg tænkt mig at lave på en pesto. Jeg har nu her min pasta, som jeg har lavet ved at koge det, og så lagt på is bagefter, som også er beskrevet på en anden video. Jeg vil sætte den her til side og lave en pesto ud af basilikum. Det er den, som man naturligvis også kan købe i supermarkedet, men det smager nu alligevel lidt bedre, når du selv laver det. Først så tager jeg noget basilikum. Det tilsætter jeg i min blender. Sådan her. Så tilsætter jeg en lille smule pinikerne. Lidt parmesan. Lidt olie. Opskrifterne kan ses inde på vores hjemmeside. Så får de en lille smule lime. Jeg har skåret den her i 2 halvdele. Og tager med 2 gafler og presser det ud. Jeg skal lige passe på, at der ikke kommer kerner med ned i blenderen. Bare få alt kødet med. Så sætter jeg noget på. Jeg stopper lige blenderen, sikrer mig, at kanterne er renset. Tæller på det. Nu er pestoen så jævnt renset, som det fremgår af den. Der er stadigvæk en lille smule pinjekerner nede i blenderen, men det gør nu ikke så meget for det samlede udtryk. Så tager jeg en skål med pasta og vender en lille smule af pesto ned i. Rør rundt. Så kan man lige tage en lille smule basilikum, hakket groft, og vende ud på skålen. Køb eventuelt med et lille bad eller 2.